Et spørgsmål, som sælger billetter, et spørgsmål, som er forbundet med store dramatiske kvaliteter, er uden tvivl det der. Hvad skal Danmark leve af? Et spørgsmål, som er blevet stillet både meget populært i alle mulige former for medier, bliver stillet meget, meget højtideligt fra ministerierne. Det var ikke længe før, det bliver stillet i sandkasserne rundt omkring. Jeg er sikker på, så meget bliver det her spørgsmål gentaget. Og som ofte, når man hører de her spørgsmål, hvad skal vi nu alle sammen leve af lige om lidt, så er det forbundet med sådan den samme tegnefilm, sådan en tegnefilm, som jeg lige vil køre lynhurtigt her. Og den tegnefilm, det er sådan den klassiske små lande i Vesten, med høje arbejdsomkostninger, med masser af høj uddannelse osv., har nogle ting til fælles. Og de ting til fælles er de tre hovedelementer, som vores økonomi egentlig har været baseret på, indtil, lad os sige, i hvert fald 50 år siden, er i knibe. De tre elementer er meget, meget stiliserede, og fantastiske tegninger, jeg har på sliden her, det er, vi har været bedre til teknologi, symboliseret den her højteknologiske traktor, end de fleste andre i verden. Vi har siddet tungt på en teknologisk bunke i Vesten, her regner jeg også USA og senere Japan til, som har gjort, at vi har kunnet konkurrere relativt overlegent og let. Vi har også ligget sitting on the top of the world i en anden betydning, og det er, at vi har været en del af et system, et handelssystem, et prissystem, som egentlig har været determineret af, hvad vores handelspartnere her i Europa og USA har fastsat. Vi har fastsat reglerne for, hvordan der bliver handlet i verden, og det har givet os en kæmpe fordel. Og endelig så havde vi havde gysserne, vi havde adgang til den bedste kapital, som vi kunne blive ved med at investere i os selv, og stadigvæk have den bedste teknologi osv. Men for, lad os sige 50 år siden, sandsynligvis længere siden, begyndte en proces, som var i gang længe og kulminere, og gudskelov for det. Sådan at der nu er pæn adgang til state-of-the-art teknologi stort set overalt i verden. Der findes ikke selv det fattigste uland, som ikke har mulighed for faktisk at anskaffe sig tip-top teknologi. De allerbedste computer, den allermest største forskningskapacitet. Det bliver faktisk købt dertil. Der er masser af steder i Kina, Indien og selv mindre ulande, som køber tophjerner til fra USA og Japan osv. Så det der teknologiske forspring, det kan vi godt glemme. Og gudskelov er verden blevet et mere retfærdigt sted, og handelen er blevet mere globaliseret. Der er stadig store uligheder i den måde, globaliseringen forløber på, men generelt kan man sige, at mange andre end os nu har en andel i handelssystemet. Vi kan ikke længere bruge handelssystemet i lande som os, som ligesom til at ligge lunt. Den fordel er eroderet væk. Og endelig, de fleste investeringer i verden foregår ikke rigtig længere i små europæiske lande, som i Danmark, Sverige osv. De foregår alle mulige andre steder i verden, og Korea, Indien og Kina. Så det er så ikke lige den ressource, vi har nu, som vi skal leve af. Men hvad skal vi så leve af? Ideen med det her, det er at tage temperaturen, en økonomisk temperatur på det her, for at se, om det nu egentlig passer, det jeg lige sagde med tegnefilmen, og med højteknologien, der måske er mindre vigtig osv. Er der tale om et økonomisk vigtigt område? Vi ved alle sammen, hvor vigtigt det er i kulturel betydning. Men hvad med økonomien? Helt nede på jorden. Så de her brancher, og her taler vi om de klassiske ophavsbrancher, altså spændende for litteratur og tekster og musik, film og videoproduktioner, hele vejen over, nogle af dem, der lever af noget meget IT-baseret viden, software osv., men også dem, der handler med værker osv., som den klassiske danske ophavsretsbaserede økonomi, kan man sige. Temperaturen ligger sådan på sådan en lidt over 3,5 grad, eller 3,5% af den danske økonomi, målt i danske arbejdssteder. Det er altså en del af danske virksomheder, steder og arbejde, som lever direkte af ophavsret. Direkte af de her ting. Og det er da dejligt at vide. Og det er også dejligt at vide, at den her følger en meget positiv udvikling, sådan der igennem de sidste 10 år har været en relativt pæn vækst i det her. Så der bliver flere og flere virksomheder og arbejdssteder, og det er jo også dejligt. Men det bliver først rigtig interessant, hvis man graver en lille smule mere i det. Lad os nu kigge på, der findes dem, som er fanget her i det meget gule, som er direkte afhængige af ophavsret. De kunne ikke eksistere, de ville forsvinde, hvis ikke ophavsretten fandtes. Man kan sige, at de lever nærmest af at handle med ophavsret. Og der er masser af virksomheder, både i forlagsbranchen og i computerspil og musik og sådan noget, som egentlig omtaler sig selv, i hvert fald i udlandet, som om de handler ikke med bøger eller noget, de handler med rettigheder. Det er jo deres forretningsområde. Så det er ophavsret. Men så er der nogle af de her aktiviteter, som handler om markedsføre, distribuere osv., som ikke ville kunne findes, hvis ikke der var bøger eller tv eller sådan nogle andre ting, at distribuere og markedsføre.
så de vil forsvinde med uden ophavsretten, men de handler ikke selv med ophavsretten. De er afhængige af de virksomheder, der handler med ophavsretten. Og så endelig er der den her gruppe, som er sådan i det blå, som også eksisterer på tv, som er forbundet med egentlig helt ude i salgsledet, eller med i det led, hvor man møder kunden med at distribuere og sælge, hvor det, der sælges sammen med et tv-apparat, der hvor man er ude i at fremstille det hjælpemaskineri, der for eksempel skal laves i trykning osv. Hele ideen med den her flippede gennemgang, jeg laver nu, det er at illustrere, at man kan faktisk lægge noget oveni, og så kan man lege med det, når man kigger på, hvad betyder ophavsretten for en samfundsøkonomi. Og det har vi selvfølgelig gjort. For hvis man kigger på alle ophavsretsbrancherne, det vil sige de 3 kategorier, jeg lige sagde. Her nederst ligger dem, jeg netop nævnte allerførst, som er de klassiske ophavsret, altså kunst og kultur osv. De ligger, som jeg sagde før, på de der ca. 3,5% af danske virksomheder og danske arbejdspladser. Men hvis man nu lægger de her andre kategorier oveni og leger med det. Først har vi her dem, som jeg nævnte før, det er de ophavsret afhængige brancher. Det er altså dem, der for eksempel producerer tv-apparater, producerer computer, er engageret i selve distributionen osv. De ligger på sådan en cirka halvdelen af den størrelse, som selve ophavsretsbrancherne ligger på. Det vil sige, at der er sådan en gevinst på sådan cirka halvdelen oveni, som er direkte afhængige. Så hvis man trækker stikket ud for alt, hvad der hedder ophavsret, så forsvinder de her 2 fra den danske samfundsøkonomi. Og så er der den blandede kategori, som naturligvis er ret stor her til sidst, med alle mulige brancher, som har god gavn af ophavsretten, men som ikke lever udelukkende af den. Det er sådan en blandet kategori, så den er selvfølgelig ret stor. Hvis man lægger alt det her sammen, og det er selvfølgelig sådan en mental øvelse, man kan lave. Hvis man nu siger, at der er altså mange dele af den danske samfundsøkonomi, som lever af ophavsret, så kommer vi op på det her tal. At vi er altså op på en meget, meget større andel, selvfølgelig, end den der meget snævre, klassiske måder at definere de kunst- og kultur- og softwarebaserede ophavsretsbrancher. Vi er faktisk oppe på noget, der ligner 11% af den danske samfundsøkonomi inden for de her brancher. Og som blev nævnt for lidt siden, over 300.000 beskæftigede. Lad os kigge på noget med penge, fordi nu har det med økonomi at gøre. Lad os kigge på omsætningen. Hvor mange penge går det gennem butikken i de her brancher? Og her begynder det virkelig at blive sådan lidt, man skal nok være meget frisk med morgenavisen, for at synes, det er sådan en headline super spændende, fordi det er jo med økonomi og tal. Men jeg synes personligt, at det her er meget, meget spændende og relativt ophidsende, fordi de her ophavsretsbrancher ligger meget over det danske gennemsnit, når det handler om omsætningen. Altså der er, man kan sige meget simpelt, det er en forretning det her. Udover at være kunst og kultur og viden og underholdning, er det vi nu kalder det, så er det altså en ret stor forretning. Og det skal tages meget seriøst som en forretning, fordi ikke alene ligger det stort, det her med 11% af den danske samfundsøkonomi, men det ligger også højt, når vi ser på omsætningen per ansat. Det er højproduktivt det her. Jo tættere man kommer på der, hvor der laves kunst, kultur og viden osv. i de her brancher, jo flere penge tjenes der per ansat. Så generelt kan man sige, at det er bedre forretning, det er ikke alene en større forretning, men det er også en bedre forretning for gennemsnitsvirksomheden at være involveret med ophavsret, end det er med alt muligt andet i erhvervslivet. Og igen er der forskel internt, sådan at jo tættere man kommer på kernen, der hvor selve ophavsretten bliver lavet, jo bedre forretning er det. Så samlet set er det her langt mere end landsgennemsnittet. Så der er en udfordring her i at fastholde værdiskabelsen. Ikke alene er der en udfordring i at opretholde et rigtig højt niveau af uddannelse osv. for dem, der faktisk laver selve ophavsretten, dem, der laver det kreative indhold osv. Man kan sige, en udfordring er, at det er så lave værdi, og noget andet er, eller lave ophavsret, og det andet er at få noget ud af ophavsretten. Endelig, så kan vi jo selvfølgelig blive nødt til at nævne, at en udfordring i det her, det er, hvis man skal fortsat have det her til at blive en god forretning og understøtte den her forretning, så er selve hele fundamentet for det, som vi startede med, nemlig det med, at der skal være et system for faktisk at hente penge på det her, altså selve ophavsretten, er jo grundlaget for det. Det vil til stadighed være en udfordring, hvordan ophavsretten i sig selv, som jura, som regler, men også hvordan man efterlever den, hvilke aftaler der er omkring den osv. på national og international niveau. Hvordan det gøres, hvordan den designes, og ikke bare for dem, der tager ophavsretten, altså det kreative, men også for de virksomheder, der handler med den. I nogle tilfælde er der sammenfald her, men meget ofte er der ikke.
men sandelig også for forbrugerne, altså dem, der faktisk i sidste ende skal have gavn af kulturelle produkter, ophavsretsprodukter, men også software og andre ting, som er dybt samfundsunderstøttende og vigtige for vores både kulturelle liv og økonomiske liv. Ophavsretten skal til stadighed designes til gavn for alle disse kan man sige, interessenter, og det er jo selvfølgelig en fortsat kæmpe udfordring at gøre det. Men det er ikke en udfordring, som man på nogen måde kan være overhørig, fordi det er hele fundamentet for denne her del af samfundsøkonomien.